Ja, mit navn det er Folmer Nielsen, og jeg driver en ejendom her i nærheden af Jels, mellem eller syd for vejen. Med 94 hektar, vi har kvighotel, har en 20-30-40 kvier. Så avler vi majs, både til os selv til kvierne, og vi sælger en del majs. Og når vi har så mange majs i markplanen, så er vi nødt til at have grønne afgrøder i majsen også. Så den lægger vi ud med en jumbo-græs. 7 kilo per hektar, som er strøget ud med en gødningsspreder. Og det skal være cirka en uge efter sidste sprøjtning, er man nødt til at gøre det, så græsen den kan nå at etablere sig, inden majsen de lukker. Og det har vi gjort nu i 3 eller 4 år, og haft godt resultat hver eneste år.